Resumé fra sidste afsnit af Den Amerikanske Jeppe. Du kan ikke se det. Det er en forfærdelig grim frø, vi har fanget her. Og den stinker jo også. Den er pissegrim. Jeg tror, jeg vil slå den ihjel. Nu kommer det næste afsnit af serien om Den Amerikanske Jeppe. Nu synes jeg lige, du skal til at være lidt barmhjertig. Oh shit, jeg får det dårligt. Jeg tror, jeg skal gulpe. Jeg kunne godt bruge en hals bestemt. Eller to. Jeg har tænkt lidt over situationen, og jeg har besluttet mig for at lade frøen leve. Hvis du altså lige stikker hen til Matas og køber noget brun sæbe. Med purløg. It's peanut butter jelly time! Nej, hvad var det, vi sagde? I scene 5, akt 8, linje 3, i Titanic! Shit, jeg kan ikke huske det! Jeg tager lige en slapper. Bingo! Welcome to Glostrup Store Center! De har fået en ny kalvekyllotte. Der skinker agurk og lilla kartofler. Så se lige den her, baby. Welcome to Glostrup Store Center. Have a nice day. Yes! En dag kan alt det her blive vores baby. Nej, sådan. Skete der noget med dig? Nej, pusse nu så. Holy shit! Lige mine ord, mit honninghjerte. Jeg har en glimrende idé. Lad os bede til alle. Ja.